Promotion. Reklamen, jeg har valgt, er The Valentine Experiment, som er en reklame for Anton Berg. Og så er der et link, som du lige kan se reklamen ved. Kommunikationsprocessen. Anton Berg er afsenderen af reklamefilmen, og i slutningen af reklamen ser man deres logo og motto, men udover det, så er det jo også Anton Berg chokolade, som mændene forærer til deres partnere i eksperimentet. Reklamen bliver optaget i helt neutrale rum, så der er ikke nogen form for distraktion, men der er mere fuld fokus på budskabet i filmen. Udover det, så er der undervejs i filmen brugt ekspertkneb, fordi der optræder en uddannet neuroeconomist, hvilket gør, at han er med til at gøre det mere troværdigt, da han netop er ekspert på området. Budskabet i reklamefilmen, det er at informere alle omkring Valentinsdag, og vise, hvad en gave kan gøre og betyde for en partner, så den spiller meget på det følelsesmæssige hos forbrugerne. Reklamen er lang, men den kan vises i fjernsynet, fordi at spændingsmomentet i den er der. Altså, man ved ikke, hvem der egentlig står bag reklamen før til allersidst. Afkodning. Anton Berg håber med reklamen, at seerne vil opfange budskabet på den måde, som de har haft i tankerne, og komme ud med det på. Og modtageren er altså forholdsvis mænd, da det er typisk dem, der køber gaver til deres kærester på Valentinsdag. Men ellers er det jo bare forbrugere, som er i et forhold. Reklamen kan føre til flere reaktioner. Nogle vil købe noget Anton Berg på Valentinsdag, nogle vil måske købe en gave eller noget andet, og andre vil overveje det, hvilket vil også vil være en effekt og en reaktion for folk. Der kan være støj omkring reklamen på den måde, at dens længde kan blive et problem for den, fordi der er måske nogen, der ikke gider at lige se den igennem, men så har man jo prøvet at få alt ind i den, som gør, at der ligesom er spændingsmomentet og sådan noget, ikke? Så på den måde vil jeg ikke mene, at længden bliver støj. Kommunikationsplanlægning. Selvom Valentinsdag jo typisk er noget, pigerne går mest op i, så er den her reklame netop rettet mod at få mændene med os, så de ligesom får muligheden for at gøre noget godt for deres kærester, og så vise dem, hvor simpelt det er at gøre noget, som virkelig viser, hvor meget de elsker deres partner. Budskabet i reklamen er vedligeholdelse, da den har til formål at erindre om mærket, og så fastholde kendskabsniveauet. Anton Berg er jo et stort mærke, og kendt blandt de fleste mennesker, hvis ikke alle, og derfor er deres promotionmål at forbedre kendskabsgraden, men ikke øge den. På den måde, ikke at den skal være meget større, fordi det er ikke muligt, men bare forbedre den. Formålet er altså sådan overordnet, at der skal skabes opmærksomhed omkring Valentinsdag, samtidig med, at Anton Berg så får promoveret sig selv på en rigtig god måde, fordi at mange holder af Valentinsdag, eller i hvert fald grundlaget på Valentinsdag, som er kærlighed, ikke? Så er der AIDA-modellen. Attention. Kunden gøres først opmærksom på, at det egentlig er Anton Berg, der står bag reklamen i slutningen, hvilket får folk til at sidde og gætte lidt på, hvem det mon er, og om man overhovedet får det at vide. Fordi at selvom man ser, at de giver chokolade, så ser man ikke tydeligt, at det er Anton Berg chokolade, først når man har fanget, at det så er Anton Berg, der står bag den. Interest. Kunden gør os interesseret, da faktaboksene kommer på bordet, og temaet bliver lagt på banen. Det handler om Valentinsdag, det er kærlighed, og så får man også at vide, hvad går det ud på eksperimentet. Kan man overtale resten af mændene til at gå op i Valentinsdag? Om det så er for deres egen eller deres kæresters skyld. Desire er til stede, da kunden ser reaktionen hos de medvirkende. Som mand, så kan man godt lide at gøre sin partner glad, og man ser i reklamen, hvor trist de er til at starte med, når mændene bliver spurgt, hvornår de sidst har gjort noget for deres kærester, og så bagefter ser man, hvor glade de er. Reaktionerne, der er jo gråd, og der er smil og glæde, Så er der action, som Anton Bergs logo og motto vises til sidst, og så udtaler lægen, at hvis man stadig ikke er vild med Valentinsdag eller overbevist,
skal man bare gøre det en hvilken som helst anden dag. Altså give noget og vise sin kærlighed. Og det er jo det, der er med til at gøre, at folk kan køber noget til deres kærester. Opfattelsesproces. Reklamefilmen gennemgår ikke den kognitive fase, da det ikke er et nyt produkt, men det er firmaet Anton Berg overordnet, som det reklameres for i reklamen. Derimod så foregår reklamen i den affektive fase, da de kører ekstremt meget på kundernes følelser. Ikke? Valentinsdag er jo en dag, der hylder kærligheden, og stort set alle elsker jo kærlighed, om det så er for en partner eller familie. Så ved at man ligesom fokuserer på det negative i gåseøjne ved dagen, og hvad der kan gøre det til en lykkelig dag, i stedet for at det bliver det negative. Det får en masse mennesker til at gå i overvejelsesboksen. Og til sidst i reklamen, så er det så mere det adfærdsmæssige fase, da fokuset ændres fra kærligheden over til, at man ved at købe en chokolade, kan ændre en hel masse ting omkring kærligheden og forholdet og sådan noget, og glæde. Ja. Argumenter. Argumenterne i budskabet er virkelig følelsesmæssige, som jeg også har sagt tidligere, og da de taler til de sociale behov virkelig meget jo. Der argumenteres for negative følelser ved ikke at give gaver og gøre søde ting på valentinsdag, og det påvirker jo selvfølgelig som seer en, at der er gråd og triste miner med i reklamen til at starte med, men man så bagefter, hvor der også argumenteres for de positive følelser, ser hvor glade så lille en ting kan gøre, og det er lige netop det, der er faktoren, som kan føre til et køb hos forbrugerne. Ja, det var sådan set det.